Rigtig hjertelig velkommen. Det er fantastisk at se jer, og det er fantastisk at høre den stemning, der er i lokalet her. Vi har en rigtig, rigtig god dag foran os. Det er jeg helt sikker på, at vi får. Mere i løn, løn, meget mere i løn. Mere i løn. Det er slut med pæne piger. Hør nu efter, hvad vi siger. Vores arbejde er meget mere værd. Det har været helt fantastisk at møde de her 200 tillidsrepræsentanter fra Storkøbenhavn. De er helt med på, at nu har vi holdt igen ved tre overenskomster. Det er vores tur nu til at få nogle bedre løn- og arbejdsvilkår. Vi er mere værd, og de er bare klar. Hvis det er, at det her det ikke bliver den forhandlede løsning, som vi ønsker, så er de klar til at konflikte. Uanset hvordan vi ender, kan man sige, med den her, om vi ender med en forhandlet aftale, det håber jeg rigtig meget, vi gør, eller om vi ender i en konflikt, så skal det her lære os, at det her med at stå sammen, det er det, der skal løse vores udfordringer. Ikke kun ved den her overenskomst, men fremadrettet. At hvis vi i virkeligheden skal have bedre løn og vilkår, så bliver vi nødt til at stå sammen i højere grad. Tusind tak til Elisa. Giv hende en kæmpe stor hånd.